Hallo til YouTube, det er Guy from Denmark her. En lille kort video. Nu sidder jeg i bilen og er på vej ud til Bruce Walk, tror jeg nok det er. Men ja, kender vel alle sammen godt om sommeren, at man kan blive meget hurtigt forbrændt på næsen og ørerne. Men hernede kan man altså blive forbrændt på bare en halv time. Så det er virkelig kraftig sol, vi taler om her. Lige nu, når den her video den bliver optaget, så er klokken nok 3 om natten dansk tid. 3 om natten cirka. Men ja, en lille kort video, så vi kan se her ud af vinduet. Der kører nogle biler forbi. Men ja, nu skal vi sidde her 247 kilometer. Så ja, det bliver en meget lang tur. Det var bare det. I må have det godt. Til ses igen. Og det skal lige siges, det er cirka 30 grader. Farvel.